Hej. Vi skal se på, hvordan man definerer funktioner og laver plot og ligningsløsning i Maple. Og først, man kan sige, at nedenfor her, den her tekst, den består der af nogle forklaringer, så noget, en Maple-kommando, der bliver defineret noget, der bliver regnet noget ud. Man kan sige, der er noget tekstforklaringer, og så noget matematik på forskellige vis. Og det gør man simpelthen ved, at heroppe, der indsætter man et tekstfelt, og med denne indsætter man et beregningsfelt. Og det er simpelthen det, jeg har skrevet her. At der vil skiftevis være beregninger og forklaringer, og man indsætter et felt til forklaring med t, og tilsvarende så indsætter man et felt til beregninger eller definitioner osv. med det her tegn her. Yes. Og så starter man altid, man kan sige, når man starter en ny opgave eller projekt i Maple, så starter man altid med en restart. Det gør så alt det, den ligesom tidligere har haft med at gøre, det bliver ligesom glemt. Så den starter ligesom, den bliver renset og starter forfra. Så har jeg så en funktion her, jeg vil definere. Og det er simpelthen, der er syntaksen her, altså det er f kolon lige med, og så x, og så er det en pil. Pilen laver man ved at lave en bindestreg, og så større ind. Altså man kan sige, hvordan gør man det? Det gør man ved, først har du sådan en bindestreg, og så bagefter sådan en større ind. Det er de to tegn til sammen, der skaber en pil. Yes. Og så definerer man her. Så nu ved Maple, at f af x det er sådan et andengradspolynom. Og så hvis jeg for eksempel siger f af 3, så vil den så sætte 3 ind på x's plads og regne ud, hvad det bliver. Jeg vil også godt sige f af 1, eller f af 4. Alle mulige værdier. Så ved den det. Så vil jeg så gerne finde ud af, hvornår er f af x lige med 2. Og det gør jeg simpelthen, så den her ligning, det løser jeg med sol. Så får jeg så her, det er den altså ved 3 og minus 1. Så kan jeg også godt tegne den, så bruger jeg simpelthen kommandoen plot. Og så, så kan vi så se, at så ser det ud, når man bruger plot i Maple, så vil den altid lade x løbe fra minus 10 til 10, hvis den altså er defineret på det interval. Det er klart, hvis det er kvadratrod, så vil den jo starte ved 0. Eller hvis det er noget med ln til x, så vil den også starte i 0. Fordi det dur jo ikke for negativ x-værdier, og heller ikke for 0 ved henblik på ln til x. Okay. Så, men nu kan det være, at jeg synes, det her det er måske lidt meget stort interval. Jeg vil godt have lidt snævere interval. Og det kan jeg simpelthen gøre ved at indsætte det her x, der går fra interval start, punktum til interval afslutning. Her lader den køre fra fra minus 1 til 3. Og så ser vi her. Så er den fra minus 1 til 3. Jeg kan også godt lade den køre til, skal vi sige, 2. Så kører den bare til 2. Eller kan den køre til 5. Så kører den til 5. Det kan jeg fuldstændig selv styre. Godt. Jeg kan også godt styre y. Og sige, den kører så fra, nu har jeg sat den her fra minus 2 til 2. Så kan jeg sige, at jeg vil egentlig ikke se så meget, jeg kun se fra minus 1 til 1. Ja, det ser jo lidt fjollet ud, fordi så kan jeg ikke se den nede i bunden. Jeg kan også godt både se x og y, det kan jeg styre på en gang med et view. Og så har vi så en firkantet parentes. Og så har vi så først, hvor x og y er adskilt med et komma. Og det er meget, altså sådan Maple vil altid, når den vil have to informationer på en gang, så vil den gerne have en firkantet parentes adskilt med et komma. Så her der ser vi så det hele her på en gang. Og der kan jeg så også sige, okay, den kun gøre fra minus 1. Så siger vi, så cutter den af der ved minus 1. Det kan også godt være, at I kan se her, at x 1 på x-aksen er faktisk længere end 1 på y-aksen. Det er måske lidt svært at se. Jeg kunne gøre det, at jeg vil lade den køre fra minus 4 til 6. Sådan der. Så vil man tydeligt se, at det svarer til, det svarer til 1, det stykke her, og det svarer til 1 på y-aksen. Så det vil sige, at enhederne på de to akser har forskellige længde. Så går jeg også ind og siger minus 4 til minus 6. Men så bruger jeg kommandoen scaling constraint. Og det betyder, så vil kalibreringen på de to akser være lige store. Ups. Ja, der ser vi her. Det der, det er 1,
2. Det svarer til 2. 2. Det er lige stort. Så kan man godt se, at så bliver den sådan lidt mere, man kan sige, den er faktisk højere heroppe. Den er væsentligt højere heroppe, end den er hernede. Og det er jo fordi, at der er ikke plads til mere, så at sige. Men typisk så er det altså nok bare at give inputtet på x. Fordi når man giver x, fortæller hvilken x-interval den skal tegne over, så beregner den simpelthen så beregner den selv y-værdierne. Så gør den simpelthen, den siger, okay, hvis x ligger mellem minus 2 og 3, så er den største værdi, den vi har, det er 7, og den mindste værdi, vi har, det er minus 2. Så derfor plotter vi fra minus 2 til 7. Så kan man også godt have sådan nogle et gitterlinjer, gridline, som det hedder. Og det sætter man simpelthen ved at sætte kommandoen gridlines ind der. Ja. Og så kan det også godt være, at jeg gerne vil sætte aktiebetegnelser på. Og en titel på. Og nu tager jeg lige titlen til sidst, og bruger man simpelthen title. Lige med, og så har jeg skrevet grafen for f. Jeg kan også skrive her grafen for flinke. Så er der grafen for flinke. Så det kan jeg få lige den titel af. Og så labels x og y. Der kunne jeg også skrive jeg kunne skrive noget andet her. Der kunne for eksempel skrive uafhængig variabel. Det er jo x her. Så står der uafhængig variabel. Og det kan også være, at jeg bare vil have det sådan, at jeg ikke vil have det i kursiv. Så putter jeg det ind i citationstegn, så kommer det sådan almindeligt. Ja. Det er bare lige for at fortælle, at jeg kan faktisk styre det, som jeg vil. Yes. Og så kan jeg også godt styre, fordi I kan godt se, det er sådan en lille font her, en lille skrift, ikke? Og en lille skrift, så kan jeg så simpelthen ved hjælp af noget, der hedder labelfont og titelfont. Og det står altså meget mere under i plot option i hjælpemenuen. Der kan jeg så styre at størrelsen på grafen osv. Godt, så har jeg så en ny funktion. Den hedder g. Det er så også et angrebspronomen. Den er bare sur, hvor den anden var glad. Den tegner jeg så her. Så vil jeg gerne tegne både f og g i det samme plot. Så gør jeg simpelthen det, at jeg putter det ind i en firkant her. I en firkantet kasse her. Vi ser den her firkantede kasse her, hvor vi har først f og så g adskilt med et komma. Og så får jeg så med de her to her. Så kan jeg så sige, at jeg vil også gerne sige, fordi mit problem er, at jeg ved ikke lige, hvem der er hvem. Det kunne jeg nok godt se på regneforskrifterne og regne ud og sådan noget. Men nu kan jeg sige, at rækkefølgen er, at først har jeg f af x, og så har jeg g af x. Så kan jeg simpelthen indføre kommandoen legend. Og så først tage f og så g, fordi det er den rækkefølge, de står i her. Og så bruger jeg citationstegn for lige at få det. Og så kan jeg se, at f det er den sådan rødlige, og g er den blålige. Det kan også være, at jeg egentlig hellere vil styre farven. Det gør jeg så ved at putte det her color ind. Og så igen, fordi jeg skal have to, der er en farve til f og en anden farve til g, så gør jeg simpelthen det, at jeg putter den i en kasse, firkantet parentes, og så med komma til at separere det, så har vi det her. Så kan vi sige, at der er to skæringspunkter. Der er et skæringspunkt her og et skæringspunkt her. Så vil jeg gerne finde ud af, hvad x-værdierne er der. Og det gør jeg simpelthen ved at sige, ved at løse ligningen, f af x lige med g af x. Så får de de værdier der. Og jeg kan også godt, det er sådan eksakte værdier. Hvis jeg gerne vil have dem sådan, som decimaltal, så kan jeg så putte eval f, kan jeg putte ind i eval f. Nogle gange så er det der solve, det kan man sige, det fungerer ikke. Så kan man prøve f-solve, som jeg har skrevet her. Det står her. Og så vil jeg sige en ting mere, det er, at det kan også godt være, at f-solve heller ikke dur, men så har jeg så en anden instruktionsark, der når solve ikke virker, hvor jeg diskuterer meget med, hvad man så kan gøre. Men det var faktisk, hvad jeg havde at sige omkring det her i første omgang. Okay, hej.